Hej. Jeg er en babykrokodil, og jeg er lige blevet født. Og jeg vejer 8 kilo. Jeg er en uge gammel nu, og jeg har drukket mig fed i min mors mælk, som der har 60% fedt i. Jeg vejer 29 kilo. Min pels var fin og hvid, men nu er den blevet skiftet ud med en smuk grå farve. Jeg vejer 50 kilo nu, og jeg er 2 uger gammel. Jeg er 3 uger nu, og vejer omkring 71 kilo. Snart skal jeg til at klare mig selv ude i den store verden.